Sådan, her kommer dagens granat. Som vi nok ved, så er krigen i 1864 jo forbi, så vi skyder ikke de her rigtige granater heroppe af hensyn til køernes sikkerhed. Så vi skyder med en lille pose med mel i stedet for. Den billigste økologiske for Netto, jo. Det er også derfor, I kan se alle de sorte køer her på Himmelbanke, de har hvide pletter. Det er fuldtræffet. Kan jeg nok se sådan en lunde til kanonen der. Den har en bemærkelsesværdig lighed med en rød Cecil. Så får jeg se lige om lidt, at rygen i det dræber altså. Det var ikke personligt. Kanonen her vejer 1100 kilo og har en maksimum skudafstand på lige knap 1900 meter. Og vi har en ganske glimrende målestok for det her i landskabet. Det er nemlig sådan cirka som den store sendemast lige ude foran, jeg står væk. Okay.